finde jeg... Jeg har lyst til at ryge i dag. Hej, hej. Anne, hun har lige fået klippet hår. Bastian. Og klokken er 7:20. Jo, og, ja. Og man lige så inde og ekspederer. Om lidt, så skal I ud og fange jeres påskeæg, og det er det, jeg så vil tage. Der kommer en kamel gående her. Det er virkelig smukt. Det er det rigtigt. Det er smukt. Det er sødt. Det er meget sødt. Du ligner jo virkelig en gud. Du ved ikke om, at du er født med hår. Du ligner en Askedofeles 38%. Det var da ikke sådan noget, de destruerede, vel? Anne, kan du ikke lige komme ud igen? Kom, gå lige op og tage det læbestift på, der står en overrød en op. Det var en meget fræk bemærkning. Ja. Hvorfor skal jeg nu filme? Ja, det er far, Anne kommer ind lige her om et øjeblik. Jeg har et skønt næppe, der hedder farmand. Og det... Frede farmand. Det var lidt for tæt på, ja. Det var ham, der var imod nazisterne. Frede farmand. Og ja. Anne er lige gået ind igen, og så... Hov, det var lige lidt hurtigt her. Det skal man jo passe på med, har jeg hørt. Og så zoomer vi lige ind på mors gamle køller, som vi har fået af Anne. Og så har Anne lige haft dem i brug, og så zoomer vi lige ud igen. Og vi kan jo også lige sige, at det er 5. april. Per. Om Per, han har brugt sådan noget, han vil ikke være med. Og der og så zoomer vi lige lidt ind på Per. Jeg synes stadigvæk, det er så imponerende. Og vi bliver ved med at zoome ind på Per, og vi zoomer ind på Per, og vi zoomer ind på Per, og vi zoomer ind på Per. Og så zoomer vi igen, og nu kommer hun ud. Åh, hvordan ser hun ud? Og vi zoomer ind. Og vi zoomer ind på Anne, og hun har fået ryddet lipstift på. Og må jeg se her, I står lige stille en gang her. Du ligner din mor. Ja. Yeah. Det er pænt til dig, ja. Så zoomer vi lige ind igen. Er det der? Se, nu piller de ved hinanden igen. Pille. Flot til dig. Det er flot til dig. Det er meget pænere til dig, end det der. Så sidde helt stille, Anne. Jeg er lige ved at tage nogle flotte nærbilleder af din røde mund. Ja, tak. Er det læbelyde? Er det ikke lidt anstrengende, det her? Jo, lidt. Nej, nu kilder vi Achillesfotografen. Vi kilder og rejser sig op og går væk. Achilles. Åh, hvad er det? Au. Hvor er det en skam, du ikke optog det sidste der, Gitte? Det er noget, jeg har faktisk myoser i skuldrene, så. Har du det? Kan vi lige klø det her? Kan du ikke lige... Jeg er altså ikke sikker på, at Gitte, hun har optaget alle de der ting. Ja, jeg synes, der bliver her Luna så her i solen. Og over i baggrunden. Nu kommer den. Så smider herrerne med snebolde. Hvad er det, de laver, Bastian? Så tager jeg den her. Ej! Vi kan ikke ramme. Vi prøver at ramme den der. For det, simpelthen. For det. Og det kniber. De kan ikke ramme. Og der var en, der var tæt på. Hvem er der? Nu har jeg skudt kanonen ind. Så vil jeg også prøve. Her er hun så. Se, Anne. Nu kommer den. Se her, Anne. Se, Anne. Se her, Anne. Ej. Se, Anne, hvad er det her? Nu kommer den. Hvad var det tæt på? Det er meget koldt. Så. Det er, hvordan man får ryddet sne på hovedet. Det var en dejlig, jeg blev en rigtig dejlig have der. Kan du altså optager du nu, eller hvad? Nej, jeg er bare ved at prøve indstillingen. Gud, der er du meget her, der var en lille smule. Det går en ordentlig røv. Det er Gitte. Ja. Selvfølgelig er det hende, der har lavet det. Og det er Anne med skoven. Kan du huske de grønne frakker der, Anne, med pels på? Ja, jeg husker rigtig frakker. Det var da søde. Det var så syntetisk, så det gjorde helt ondt. Det var da fløjl. Jeg skulle ikke pelskanterne. Nej, det kan godt være. Se så her. Det er B. Anne. Kæft, ja. Hun er sød.
Der ligner de også hinanden lidt mere. Så. Du skal ikke optage nu, Peter. Jamen, det gør jeg næsten heller ikke. Du er delt om at fotografere min egen gave. Nej, jeg synes, det er søde billeder, de to. Ja, det kan godt være, det er lidt vanskeligt. Du ligner rigtig noget mere. Man kan sige. Og ja. Den kører derudad. Gør den det? Ja, det gør den altså. Okay. Ja. Skal jeg lige... Record står der. Det var meget nemmere, hvis man gør sådan her. Og sådan. lad os se. Kan vi lige finde navn her, Mia? Man kan slet ikke se stolten. Jamen, det har sådan set ikke noget med sagen at gøre. Jo, navlen er fuldstændig udspilet. Det er en tidligere. Nå, sådan er. Det kan man godt se. Ja. Det her, det er Kai Åge. Kai Åge på tæt hold. Ja, Kai Åge. Ja. Nå, så ved vi det, ikke? Ja. Det er enormt sødt. Og Simon, hvis det bliver en dreng. Simon eller Ida. Det kommer ned. Den har din hårde bedste ud. Hvad var det? Og jeg har nærmest. Du kan tage vågen nu. Hvor har vi? Han er lige af. Se i morgen. Hun har strukken og strukken og strukken. Yeah. Det er bare sådan en ujævn i bomuldsgarnet. Det er altså ikke noget at gøre det. Det er flot nu. Men skulle du ikke nedgøre gaven? Hvad har de nu gjort? Nå. God. Man kan lige få mærke, hvor stærk han er deroppe i ryggen. Det er det, man kan. Spændende. Han er så stærk i ryggen. Ja, du er da så sød. Ja, du er. Så træt. Et følgab. Okay. Skal jeg prøve at finde dig, farmor? Det er fantastisk. Ja, nu skal jeg bare lige have
ligesom gjort billedet færdigt her. Den er ikke sådan, at jeg kommer over. Jeg kan lige sætte mig her. Der skulle stå, det var Simons ostetips. Skal vi smule til os selv, hva'? Hvad er osten? Var det ikke en idé, hvis jeg har haft to? Nej, det er ikke lige. Vi ses i morgen. I skulle ikke slippe på det. Ja, historisk øjeblik. Goddag, Anne. Se. Hvor har jeg? Ja, det var her, vi skulle se Simon på vej ind ad døren. Det er bare altid afslappet syn. Nej, jeg er ikke så godt forstå. Nej, jeg synes heller ikke, at jeg står på kanten her. Jeg tager lige hule af. Jeg står over sofaen. Går en lille hule op. Men han bare sover. Jeg synes, at ligge der og sove lidt. Så jeg stiller dem herovre og sove. Jeg har blevet vasket. Må jeg tage dig lidt op, så? Ej, han sover lige. Han har lige været op. Ja, han er bare lidt der. Han kan ikke tåle at blive moslet mere med andet. Nej, han har lige et hikket til. Hvis han kunne sige bøvs, så ville han. Det vi har skrevet, vi har. Se, udbrød i munden, den er helt faldet ind. Ja. Åh, han slapper af. Ja. Din mor passer dig heller ikke ordentligt, da. Jeg tror, hovedet, det lille hoved. Ja, en lille hyggeprins. Det er godt, Simon. Ja. En lille hyggeprins. Han er ved at rejse ude på.